Hvor er du på vej hen? Jeg er på vej hen på strøget og shoppe. Jeg synes også, det var lidt det der med, at jeg kan se, der er meget tøj. Slet ikke til at overkomme. Wow! Ej, den vil min datter glad for, at vi skal købe. Det tager jeg. Ej, den er godt nok for dyr. Den har jeg lidt efter. Det er lige mig. Den tager jeg med mig hjem. Den må jeg have. De var på tilbud. Ej, hvor den flot, den her. Hvad koster den? Shit, mand. Det er for dyrt. Det må nok have lukket. Det bliver 125 kroner. Yes. Dejligt. Så jeg lige, jeg har her. Værsgo. Tak. Skal du have bongen med? Ja, tak. Tak. Værsgo. Hej, hej. Hvad har du fået købt? I dag har jeg fået købt noget lækkert her. Og det er jeg rigtig glad for, fordi det er lang tid siden, jeg sidst har shoppet. Ved du, hvad købemen er? Det er en trang til at købe ind. Er det ikke, hvor man er fuld, mens man shopper? Det kan være alle situationer, og hvis der ikke er nogen situationer, så finder de bare selv. Ved du, hvad købemen er? Det er lidt ligesom en shopaholic. Hej, undskyld. Hej. Hej, må vi spørge dig om noget? Ja. Ved du, hvad shopaholic er? Nej. Det er ikke dem, jeg kender. Ej, det er perfekt. Ej. Ej, hvor fint. Det må jeg have. Ej. Det kan jeg ikke stå for. Ifølge Psykiatrifonden er der omkring 300.000 danskere herhjemme, der lider af shopaholic lige nu. Jeg er sikker på, at der er flere, som vi ikke ved. Det bliver 13.750 kroner, tak. Ja. Nå. Det er spærret. Ej. Hvad er det her? Ja, super. Vil du have banken med? Ja, tak. Tak. Man kan sige umiddelbart lige når de har købt og kørt dankortet igennem, så får de en lykkefølelse, fordi det skaber en masse dopamin i hjernen. Men cirka 3 minutter efter, så er det væk, og så er det skyld og skamfølelser, der er fyldt. De bliver indlukket, og de lægger strategier for, hvornår de kan shoppe næste gang, så de bliver meget isoleret fra omverdenen, kan man sige, og meget svære at komme i kontakt med. Fordi de har hele tiden travlt op i deres hoved med at finde ud af, hvordan de skal gøre det næste gang. Det her, det er mit daglige køb. Det er det, jeg har købt i dag. Hvordan har du det så nu? Lige nu, der har det ikke særlig godt. Jeg burde ikke have købt alt det her. Jeg har overhovedet ikke pengene. Altså, der er ikke lavet nogen undersøgelser på, hvor mange der er hvorhenne. Men mit gæt er, at der er flest i USA. Men det må I ikke hænge mig op på. Umiddelbart så gør samfundet jo ikke noget. Altså, de er jo bare interesserede i, at man køber så meget som muligt. Vi bliver jo bombarderet med tilbud om at købe. Men flere behandlingssteder herhjemme er begyndt at få øjnene op for shopaholic, og der er et par enkelte steder herhjemme, hvor man godt kan få hjælp.